har prøvet at lave nogle engelske videoblogs, men jeg synes ikke rigtigt, det gik så godt. Så nu vil jeg lave en på dansk. Min dag i dag. Hej. Ja. Jeg har lige set Meet Bill, en film. Jeg synes faktisk, den var meget underholdende. Det er godt anbefalt. En mand, der hader sit liv eller sådan noget. Og så er hans kone utro. Og sådan noget. Ja. Jeg er ikke så god til at få genfortælle, men jeg synes, den er god, så hvis du en gang støder på den, så synes jeg, du skulle se den. Så har jeg været inde i byen i dag, hvor jeg har været ved optikerne for at rette mine briller. Rigtig spændende. Og så har jeg været en butik og få penge tilbage for nogle kontaktlinser, jeg aldrig kunne få. Som jeg ved ikke, om du ved det, men jeg kan ikke få kontaktlinser nu. Noget lort. Mit syn blev nedsat med 30%. Og det er sådan lige på kanten til at være uacceptabelt, så det gider jeg ikke rigtigt. Det jeg ville ellers rigtig gerne. Så var jeg inde i Mali og købte sådan en oplader til en iPod, så man kan oplade den i et stik i stedet for med sin computer, hvilket jeg har brug for, når jeg skal til Portugal. Kan se. Ja. Og så ser det sådan her ud. Fancy guy ting. Og så købte jeg også sådan et stik, der går fra min computer til mit stand i. Det andet jeg havde var for kort, så nu har jeg fået det længere et. Så har jeg været med til at købe øjenmakeup, fjerner, rigtig spændende. Ja, det er sådan det. Så har jeg været inde og købe med min mor. Virkelig interessant. Vi fik faktisk en rigtig lækker vandmelon. Endelig de 2 andre, vi har købt her de seneste dage, har bare været noget lort, så det er dejligt. Ja, så her i morgen, der skal jeg så besøge min veninde Rikke, fordi hun kan vist ikke se YouTube-videoer, og så skal jeg hjælpe hende med at få hende til at se YouTube-videoer. Ikke eller sådan noget. Det er vist noget med, at hun mangler flashplayer, og hun ikke kan finde ud af at installere eller sådan noget. Og så skal vi også synge SingStar. Jeg synes, det er så sjovt. Og så får jeg også mit nye webcam i morgen. Glæder mig. Ja, det er sådan en update på onsdag. Der skal jeg ind til byen igen, hvor jeg skal købe noget tøj til Portugal. Nogle t-shirts og underbukser og sådan noget. For jeg skal ud til Portugal. Her den 9. Der kører vi så hen til, hvad var det? Et eller andet sted i Tysklands lufthavn. Kan glemme, at jeg har lige glemt navnet. Ja, så det skal vi køre den kl. 12 om natten, og så er vi der 5-6 tiden. Ja. Og så flyver vi så derfra, og så til et andet sted, og så til Portugal. Vi skal vist stoppe 2 steder, og sådan et eller andet. Ja, og der skal jeg så hen være i 10 dage, sammen med 10 familiemedlemmer. Min bror og søster og mor og far. Og mine søstre, halvsøskendes halvbrødre, og deres far og kæreste. Plus min storebrors kæreste. Ja. Så det bliver rigtig hyggeligt. Det glæder jeg mig til. Jeg skal bare have tabt. Jeg har taget sindssygt meget på her i læseferien, hvilket er meget irriterende. Og jeg vil jo helst gerne være sådan
nogenlunde, når jeg skal gå i bikini i Portugal, så sådan lidt. Jeg skal fart på. Ja, så skal jeg også møde mine 2 medveninder snart. Camilla og Nina. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Nina, hun skal vist besøge Camilla i Frederikshavn. Og Frederikshavn ligger tæt på Hjørring. Så en af dagene, så skal de til Hjørrings Metropol. Og så har vi aftalt at mødes der. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Selvom det har en lille akkord mødes det. Så rimelig. Det bliver spændende, fordi nu har jeg snakket omkring et år sammen med den. Så det bliver hyggeligt. Ja. Jeg tror ikke, jeg har så meget at sige mere. Jeg håber ikke, at den her video bliver kedet der for meget. Jeg prøvede mit bedste. Så, jeg tror, jeg slutter nu. Hej.